Nej. Anton, kom lige her. Hvorfor ikke? Anton, det er nok... Jeg tror, jeg fik dig til at hjælpe mig med det her casino her. Men altså, jeg er faktisk ikke helt færdig med casinoet. Shit! Hey Anton, prøv lige at kigge i dit inventory og se om du får noget nyt lige. Anton, det er dig, der har hjulpet mig med det her casino. Der var 2... Nej, Anton. Gå dem der sølvelefant.